Hallo alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg er det vlog nummer 2, og glædelig jul alle sammen, og godt nytår på forhånd. I dag så skal jeg til Bornholm med min familie, og jeg tænker bare, at vi skal tage afsted. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige nu, fordi at vi skal bare afsted. Nå jo, prøv at se her. Prøv lige at se, hvor flot det er her. Solen skinner, og det er godt, hvad jeg kører i dag. Især fordi at jeg skal køre til Bornholm, fordi mine forældre ikke gider at have, at jeg skal, eller ikke gider at være dårlig for miljøet og sådan noget, du ved. Flyve, det er ikke så godt, så derfor så sejler vi altid. Og for at sejle, så skal vi hen til Ystad for at komme til færgen, som skal sejle til Bornholm. Og Ystad, det ligger over i Sverige, så vi skal først køre i, hvor lang tid er det, 2 timer eller sådan noget, 4 timer. Med, jeg ved ikke helt, i hvert fald i et par timer. Og så når vi kommer til Ystad, så skal vi sejle i et par timer. Og så når vi kommer til Bornholm, så er der ikke så langt, så er der en halv time eller sådan noget. Jeg kommer ikke til at filme så meget, fordi det tager ret lang tid og sådan noget. Så, yeah, hej. Så nu kører vi. Ja. Yeah. Så nu holder vi det første stop. Ja, hvis I ikke vidste det, så hvis man har sådan en elbil, som vi har, så skal man stoppe og lade ret tit. Så det er ret irriterende, fordi de har verdens mindste batterier, så man skal stoppe og lade mange gange. Men det betyder så også, at vi har masser af tid til at købe ting og spise mad og sådan noget. Så det er ret dejligt. Så nu skal vi ind og se, hvad de har. Plop. Så er det videre til Ystad og færgen. Så er vi ved andet stop og sidste stop. Og så skal vi bare på færgen, og så skal vi køre hen til min farmor og farfars hus. Og jeg har faktisk ikke fortalt, min farmor og farfar bor på Bornholm, og det er derfor, vi skal hen til Bornholm. Bornholm, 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 du min dejlige ferieø. Bornholm, Bornholm, Bornholm. Så er vi ombord på færgen. Og vi er klar til at sejle. Så er vi her nu. Den skinner stadig. Det var lidt bølge, men jeg sov, så jeg klarer det. Bornholm, vi vil mødes igen. Så kører vi af Bornholmslinjen og er på Bornholm. Nu skal vi hjem til min farmor og farfar. Vi er her nu. Lige derinde. Så det var sådan for den her vlog nummer 2. Jeg håber I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så skal I like den og subscribe til min kanal, hvis I allerede har gjort det. Og så håber jeg bare, at vi ses i den næste video. Hej hej.